Hej. Ja, hvad gør vi så herfra? Hvad? Okay, jeg kommer over til dig. Det er skide hyggeligt! Hej. Hej. Jamen, det er, hej. Det, jeg synes, det er svært at sidde på en scene. Ja. Det er vildt svært. Skal vi stå op? Skal vi ikke gøre det? Nej, det er også lidt mærkeligt. Det er også lidt mærkeligt. Men har du lavet nogle shows, hvor du sidder ned? Nej, ikke sådan et helt one-man-show eller sådan noget. Lige siden du spurgte, og du fortalte, at det var på en sofa, så har jeg godt tænkt over det. Ja. For jeg synes, det der... Der er noget, jeg synes, det her er svært i et men show. Men du kan godt lide gulvtæppet, kunne jeg forestille mig. Jeg kan godt lide gulvtæppet. Ja. Ja, der snakker om det. Det er fucking fedt gulvtæppet, du ville have haft mere farve på, hvis det var dit, ikke? Nej, det er vildt, det der gulvtæppet. Okay. Det er det faktisk. Ja. Det er ilve, ikke? Jeg kan faktisk ikke huske. Jeg tror måske, det er hæge. Det er ikke skid hæge, det der. Det er ikke sponsoreret hæge. Det her er hæge. Det er hæge. Altså, i det hele taget er setup'et helt vanvittigt, faktisk. Det skal vi lige alle sammen lige kigge på herovre. Ja. Fandme nogle fede planter, det er fandme altså. Vildt, altså. Ja, men det er og her er der stået siger... noget med noget gaffa-opmåling her. Det jeg har faktisk gennem det... hele første sæt tænkt, hvorfor er der ikke nogen af mine gæster, der siger, at det er pisse fedt altså. Det er super fedt! Mega fedt! Kæft, det er fedt! Nå, jeg har tænkt meget over det der med, at vi skulle sidde ned. Jeg synes, det er svært at sidde ned foran mennesker. Det synes jeg. Ja, nu har du i hvert fald gjort det rigtig akavet. Ja. Ej, og det er sjovt, fordi den tilbøjelighed har jeg. Fordi jeg nogle gange så siger for meget. Det er måske lidt mærkeligt, det jeg siger nu. Men mig og min hustru, vi er lige knaldet. Mm. Var det godt? Ja, det var okay. Men for at lige udvælge os selv, så har vi begge to været sådan virkelig ikke givet at knalde i lang tid. Ja. Så vi knaldede i dag. Og så får jeg sagt, vi er begge to nøgne, så... Ej, det er så dumt derovre, det her. Jeg vælger. Ja. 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 Nej, vi står op nøgen for hinanden, og så siger jeg, og det er også så dumt, så siger jeg sådan, prøv at skat, skal vi ikke gøre det rigtig specielt i dag? Ja. Og så siger hun, hvad mener du med så det? Er det ikke specielt? Så siger hun, skal vi ikke lade være med at snakke om det, skal være specielt? Og så siger jeg, det er en rigtig god idé, skat. Og så knælder vi. Vi gør os gode. Ja, vi gør os gode. Hey, skal vi ikke tage os rigtig sammen, når vi knælder i dag? I stedet for det der lort, vi plejer at ligge rundt med. Jeg har ikke rigtig haft så meget lyst på det sidste.